Og jeg hedder René, og jeg er den danske dyskrefgut. Jeg er kørt til Skælskør Løvskov, hvor der ligger en 9-hullers bane. Den ligger lige heroppe i skoven til højre. Lad os gå op og kigge på det. Ja, hul 1. 87 meter ifølge U-Disc. Det skal jo siges, at i U-Disc er der hele 3 layouts. Det er kun det gule layout, der rent faktisk er et kort til. Jeg ved ikke rigtig helt, hvor det hvide layout skal være henne. Det kan muligvis godt være, at de spiller fra et tee-sted lidt længere op. Men der er altså kun et banekort i U-Disc til det gule layout. Så det er det, vi spiller efter. Tee-stederne, det er markeret med fliser i jorden. Man skal være opmærksom på her, at man har løsskoven hernede bagved. Det ligner sådan en restaurant, kursuscenter, et eller andet halløj. Og der foregår nogle events ude på planen herude, så det kan godt være nogle gange, at man risikerer, at man ikke kan spille her. Men 87 meter ned ad bakken. Sorry ass DJ. Hul nummer 2 skulle være 85 meter ifølge U-Disc. Ja, det er jo bare lige op mellem træerne her, og så stille og roligt i. I modsætning til hul 1, der gik det lidt ned ad bakke. Her der går det til gengæld ned op ad bakke. Jeg har hernede på hul 2 også fundet tee-sted til hvid tee, som er, hvor der er lige lagt 5 meter til, og et lille træ i vejen her. Så ja, der findes sikkert også et op på hul 1 deroppe. Jeg ved bare ikke, hvor det er henne. Ja. Hul 3 skulle være 87 meter her fra god tee ifølge U-Disc. Efter hul 2 går man op ad en lille bakke, og så står man op på sådan en fin lille plateau heroppe. Koen står hernede på den anden side af flagstangen, som man måske lige nok kan se på videoen. Det her sted, jeg tror det er det første sted, hvor jeg har set, at hvid tee ligger tættere på en god tee. Hvid tee er lige herovre til venstre for. Hvis vi lige kan dreje den her lidt. Hvid tee er lige herovre til venstre. Ja, og man kan så selvfølgelig godt se, at når man kigger ud fra hvid tee, så er det gap, man skal kaste ud igennem, det er noget mindre. Man skal være opmærksom på, at der render børn rundt nede ved koen, som godt kan være lidt svært at se, fordi koen står nedad mod boligerne hernede. Hul 4 ligner nærmest hul 2 på en prik. 86 meter, let op ad bakke. Der er selvfølgelig lidt træer i vejen, så man selvfølgelig skal lade være med at ramme, men ellers er det bare lige op. Det var muligvis dagens bedste skud, det der. Så ja, 76 meter, hul 5 her. Koen står nede til venstre hernede, hvis man kan se den der mørke skygge hernede. Med det træ, der ligger inde i skoven hernede, så står koen lige til venstre for der. Lidt ned ad bakke, noget der kan flytte lige ud, sådan en ripper måske. Det skal jo siges, at
Man spiller i sådan en høj bøgeskov, ser det ud til. Så der er ikke sådan super meget rough. Ikke indtil videre i hvert fald. Selvom jeg røg lidt ind til venstre nede, så har jeg ikke den store frygt for, at jeg ikke kan finde min disk. Her skal man vist bare tage sin medicin. Kan jeg stå på stien igen? Hul 6, 47 meter ifølge Judisk. Man spiller lige forbi på hul 5's kurv. Jeg ved ikke helt præcis, hvor kurven står inde. Jeg håber lidt, den står over i åbningen herovre til højre, fordi jeg har i hvert fald tænkt mig at prøve at kaste en forhånd deroppe og se, hvad det skal. Ej, vent, jeg tager en baghånd, det føles mere sikkert, gør det ikke? Kast, hvis kurven står der. Ja, og selvfølgelig viser det sig så, at det var lidt dårligt kast, fordi selve fairwayen er ikke tegnet ind på Judisk. Der er bare tegnet en lille linje mellem kurven og tistedet. Fordi jeg ligger herovre oppe ad stien. Kurven står selvfølgelig her. Hul 7, 79 meter ifølge Judisk. Kurven står ned ad stien her, og så til højre. Og det er lidt længere dernede, end man lige tror. Når man kommer ned fra hul 6, som kommer ud fra stien lige her til højre for mig, kan man lige gå ned og kigge og se, hvor kurven står. Det er en rigtig god idé måske at sende spotter ned her, fordi der er nogle stier dernede, der går hundeløfter. Man går ud til det her nord eller søen, eller hvad det nu er. Og der kan godt gå folk i skoven dernede, som man lige bliver overrasket over. Så pas på med det. Fairway. Alt for højt til venstre. Hul 8, 75 meter ifølge Judisk. Kurven står lige hernede. Man skal være lidt opmærksom på, at det ser ud som om, der går en skråning ned af mod vandet. Jeg tror, der er langt ud til vandet nu, men bare sådan, hvis man kommer til at krølle noget over, så kan man godt komme lidt ned af en skråning og skulle lede der. Ind til venstre er der sådan lidt underkrat her, men igen, det er ikke sådan et tæt brændnælde på skæs, man render rundt og leder efter sin disk. Så det går nok. Rød og gul tige er jo det samme sted her. Hvid tige er 10 meter bag os her. Følgeflækker er lige nøjagtigt. Her i Løsskoven sidder der jo også en pil i bunden af kurven, der skal vise vej til næste tisted. Det virker som om kurven rent faktisk sidder fast her, så man muligvis også skal stole på det, men det er stadigvæk rart at have kort med. Fordi når der ikke er nogen pæle til at markere tistederne, så skal man altså kigge efter de her sten, der er i jorden. Inde i stisystemet herinde er det selvfølgelig let nok at finde stenene. Ja, hul 9, banens sidste hul.
Judisk siger 84 meter. Lige op ad vejen her. Jeg ved ikke, om den står til højre eller venstre. Det virker igen som et sted, hvor det er en god idé lige måske at lytte lidt efter, om der er nogle andre skoven. Det er lidt sent på dagen, så dem, der er oppe ved centret heroppe, de sidder og hygger udenfor, og deres børn render rundt deroppe. Men kommer man her i dagtiden, specielt sådan en rigtig lækker sommerdag, som det faktisk har lidt været i dag, så kan der godt være lidt aktiviteter nede i skoven, så hold lige øje med andre brugere. Det bliver lidt af et scramble for at redde en træer. Alle hullerne er jo et par træer. Det er ikke nogen overraskelse, de er ikke særlig lange. Jeg ved stadigvæk ikke, hvor kuren er henne. Det er første gang, jeg spiller, så jeg går lige op og kigger. Cirka op ved det store bøgetræ heroppe er der et hul ind til venstre, der står kurven 10 meter inde. Det man skal være ops på, det er, hvis man er virkelig uheldig og får lavet et mega jank her, så er der en skovsø herinde til højre, som ser ud som om den æder alt. Ja, jeg kom faktisk lidt for langt. Jeg skulle have været her, sådan cirka. Hun står her. Men så må jeg jo bare redde min bogey herfra, ikke? Ja, det var sådan 9 huller her i Lystskoven ved Skælskør. Det var en dejlig runde, selvom jeg gik noget over plus. Jeg synes hullerne har en god længde, uden sådan at det skal være review det her. Det er sådan så at de fleste burde føle, de kunne være med. Der er nogle gode åbne huller, som man ligesom kan starte med at varme op på, og så er der sådan nogle tekniske huller herinde i skoven, som man kan bruge til ligesom at vise, hvad man egentlig er værd. Selvom man spiller inde i skov her til sidst, som man kunne se på nogle af hullerne, selvom man er inde i scramble, så er der blevet klippet nogenlunde op rundt omkring, og i sådan en bøgeskov er der ikke så forfærdeligt meget underskov, så man kan ligesom miste disksig og sådan noget. Det eneste, man skal være opmærksom på, det er andre brugere af skoven. Som sagt, på en god sommerdag kan der godt rende en del børn rundt herinde, som kommer op fra feriecentret heroppe. Og man skal selvfølgelig være opmærksom på folk, der går tur med hunde og sådan ting hernede ved nærheden altså ud mod vandet hernede. Så, men for de fleste skulle det være okay. Så tak for, at I kiggede med, og vi ses i næste video.